Han så med, at der skal spille CSGO. Fuck, der kommer bag os. Ikke endnu. Vi laver intro for helvede. Hej, så med til den video. I dag skal vi spille CSGO og så videre. Vi opvarmer lige hurtigt, fordi vi skal lige dræbe ham her. Vi opvarmer, det er en sindssyg start det her. Vi opvarmer lige, fordi vi skal lige være klar, du ved, så vi skal vinde et game. Der mister jeg liv. Det skal jeg så lige huske til næste gang. Men fuck, sindssygt. Okay. Okay. Det her er godt. Det er lidt voldsomt. Måske bliver det voldsomt. Nej, det bliver 100% voldsomt. Og vi starter med at være de der militært, men vi starter med at være engelsk militært. Og så er de andre selvfølgelig som regel. Jeg kunne ikke finde ud af at ramme der. Skal vi så overhovedet ikke lige tale om? Okay, vi stopper lige med det her. Vi stopper lige med det her træning. Jeg dræber min person, min hjælp. Nej, det kan jeg så ikke have. Og nu starter vi. Og det er, nu se, vi er de engelske militær. Og så er vi mod nogle bandekriminelle, eller nogle, nogle folk, der kæmper for det. Nogle folk, der er psykopater i hvert fald. Det kan jeg i hvert fald godt skrue ned på. Jeg vil lige have sådan en lukkegranat her. Det kunne faktisk være meget nice lige her. Der er ikke noget, der koster 100 kroner. Nå. Men prøv at her. Vi skal prøve at vinde det her, fordi der er 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og nu bliver det gult, så fordi det er varmt. Det er det med yndlingsmap, der også tog det selvfølgelig med yndlingsmap på. Hvem yndlingsmap er det ikke, altså? Der er sikkert mange, det ikke er så yndlingsmap. Men fuck det. Det er mit yndlingsmap, og det er mit, jeg synes, det er virkelig godt med på der, men jeg kender det bare ud af ind. Bro, der er jo ikke nogen. Bare hvor der er nogen. Selvfølgelig er der ikke nogen. Dust. Folk de går på den anden side. Det er bare der en her. Så jeg lige en løb hjem her. Eller var det bare mig? Nej, der er de her sikkert. Hvorfor kan jeg slet ikke se min fucking modspiller? Jeg kunne ikke se ham der. Jeg kunne godt se ham, jeg kunne bare ikke finde ud af at ramme ham. Det kan være, at jeg skal have en anden pistol. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg gør det. Nå. Det går nok. Jeg skal i hvert fald have et win, fordi det vil være ret fedt, du ved det jo. Altså, fordi det er bare fedt at have et win. Når man vinder, så er der, jeg tror det er 15 runder, der er i alt. Eller sådan noget. Kommer an på, hvor mange der vinder på den ene halvleg og den halvleg. Så er der i hvert fald runder. Og så vinder man for eksempel en runde. Jeg tror, vi har tabt den her runde, fordi at de andre, de er alt for gode. Ja. Nej, det er ikke her. Nej, det er skidt. Det er rigtig skidt. Det er rigtig skidt. Nej. Prøv, det er jo ham mod alle andre. De har jo lidt til lige mistet en eneste. Hvad skal han gøre? Okay, han kan sikkert have ramt lidt bedre, men ligesom mig. Dårligt til at ramme. Det er også helt okay. B, selvfølgelig skal man have den her. Og så skal man selvfølgelig også have den her nade her. Eller vente lidt. Ikke den nade. Jo, vi skal nok have den her nade. Jeg ved sgu ikke lige, hvad for en sted jeg løber hen til. Hvor jeg løber den vej. Hvor jeg så er den eneste, der løber den vej. Det var så nice. Det var overhovedet ikke fedt, det her. Vi har begge to de samme gun. Nej! Nej, han havde en deagle. Typisk. Ej, okay. Ej, det er træls. Jeg headshotter han mig lige in the face. Eller, det gjorde han nok ikke, fordi jeg havde ikke noget armor på mig selv, så det er sådan lidt. Det er også lidt risky business, det jeg gør.
Det er lidt dumt også. Jeg står lige der uden nogen hjælper. Eller uden nogen ven. Var der ikke flere? Nej, jeg troede, der var flere. Tæt tage AK'en i stedet for, heldigvis. Kom nu, drenge. Det er godt, det der. Det er godt. Så godt, der. Okay, han ej, jeg gider ikke. Jeg gider ikke sige noget. Jeg gider ikke. Det gør bare noget super. Det har det aldrig gjort før, men det gør det sikkert på den tidspunkt. Hvor er vi? 3, 2. Nej! Det er så træls, det der. Selvfølgelig er der den ene. Jeg har ladet være med at kaste den der bombe der, hvis jeg har ladet være med det, ikke også? Vær lidt klogere. For han ved jo ligesom, vi er her nu. Så kan jeg stå her og plukke den ned her. Så kan jeg... Okay, jeg tror, jeg kan plukke. Okay, så jeg plukke her. Ned her. Kravle ned. Okay. Så pluk her. Oh my god. Om de var derovre, hvor space. Det er også bare træls. Jeg tror faktisk, vi har vundet noget. Okay, han har plantet på. Hvad laver I? Løb op til ham, løb op. Nej, han har synes dræbt begge to. Han har dræbt begge to. Det var sådan, han har dræbt mig, tror jeg altså. Det er jeg nærmest sikker på. Skulle løbe op. Løb op. Nå, vi har tabt den der, for han løber ikke derop. Det er dem, han ikke kigger rundt omkring. Han er ret god, ham der. De har på deres hold. Prøv at tage sådan en her pistol. Okay, hvorfor skød jeg det der? Det var meningen, at jeg bare ville holde den inde, fordi det var sjovt. Jeg ved ikke, hvor sjovt det var. Dumt, jeg har godt set den. Jeg ved sgu ikke, at der... Dumt, jeg stod der. Nej, han havde en automatvåben, som han ikke var 47 sådan her. Okay, jeg ramte en hvad hedder sådan noget. En rimelig hissig jeg kan slet ikke sige det. Det er også lige meget. De kan godt vinde, det kan de godt. Hvis de er heldige, så vinder de. Okay. Ja. Oh, shit. Det er meget sindssygt, det der, synes jeg. Det synes jeg i hvert fald, det er meget gode. Han lå og tog sådan liv over hvad hedder det? Okay, det der ikke også, det var det sindssygste snipe lige på skulderen. Ej, så skal han lige have Elise til sidst til prinsen lige. Selvfølgelig skal han det. Hvem skal ikke have det? Mig. Men hvem ellers skal ikke have det? Jeg gider simpelthen ikke tage den fejl igen og løbe den anden fucking vej. Det var lidt nøje, det der. Der er ikke nogen, der forløfter mig, så... GG, hvis han kommer hen til mig.
Ej, men det her ikke også, det er satan med risky business. Så det vil noget. Du. Kom nu, 3 kills. Kom nu. Villig. Det var fandme noget sygt noget, det der. Det der på... Den der. Den der. Så vil jeg have den der. Det her ikke også, det er bare sådan noget. Jamen slap nu af med jeres fucking skud, altså. Jeg vil bare lige sige, slap af. De er OP steder og steder og sidde her. Man kan bare sådan blive sidde her. Det var dumt. Nej, det var dumt. Det var dumt. Nej, jeg elsker det. Sorry, friend. Sorry. Det var meget dumt. Frygtelig dumt. Nå, men... Jeg tror nok, det går. Slap af, det var bare mig, altså. Hvad er du så bange for? Er der en herude der? Det tror jeg, der er en der. Det er jeg nemlig lidt bange for dig. Jeg løber bare igennem her. Selvfølgelig dræber vi ham, fordi vi er så goated. Som min store vil sige. Se, han sidder heroppe eller sådan der. Ja, kom så. Hvorfor er jeg blevet så god? Hvorfor er jeg blevet så god? Jamen, jeg bliver virkelig god endnu. Altså, det er som om, at først så går det, du ved, sådan lidt dårligt. What? Hvad var det, der ramte mig? Han skal bruge den her røggranaten. Altså, fuck det. Ja, vi løber der. Så her igen. Det ramte han, fuck. Vi ramte ham. Eller vi dræbte ham. Vi ramte ham godt nok, ja. Er det ikke den her sindssyge, vi havde i den her? Eller skulle den her, eller den er endnu sindssyge. Eller siger man sindssyge? Eller siger man sindssygeste? Jeg ved det sgu ikke rigtig helt. Jeg gider simpelthen ikke dø endnu. Har han dræbt ham? Nå, det er han sgu. Har han lagt bomben? Vanvittigt. Og altså, hvad det... altså. Jeg tror aldrig, jeg har haft nogle penge i et game. Og det har jeg her. Bare det perfekte loadout. Og men kan jeg få flere af de her flashbang? Jeg kan ikke få flere af noget som helst. Shit, så nøjeren. Her var selvfølgelig kan dø, for det er lidt træls. Men det skal være med at skyde med nu. Han får lige en der. Jeg skal lede. Shit, det er så. Jeg er bange for, at der kommer en her nu. Ej, de nu ikke også, der har virkelig noget på.
Han kan jo komme dernede fra. Det kan godt komme ind derfra. Så det er sådan lidt nøjeren. Bomben er plantet, bomben er plantet, bomben er plantet, bomben er plantet. Jeg tror, han kunne godt den på at stå her. Ej, han gjorde en studie derovre, lille svin. Ej, jeg tror, vi har tabt den her. Men fuck, jeg synes faktisk, vi er ret godt foran. Ej, vi kan ikke gøre noget, fordi prøv at se, der er ikke nogen, der har den der sjove 10 minutter. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre. Bare løb væk, løb væk, bare løb væk, bare løb væk. Ja, det er fint. De kan stadig ikke nå over. Ellers, men prøv at jeg har så mange penge på, at de kan ikke gøre noget. Lad være med at kaste noget derhen på. Må de jo ligesom ikke komme ud, vel? Jeg kaster jeg altså sådan noget derhen. Der er heldigvis ikke nogen derinde, tror jeg. Så han er så dum. Så vil han være ristet, hvis han stod derovre. Jonas. Jeg tror, de er gået på vej ned efter A. Jeg tror, jeg prøver at gå ind der til A. Eller, jeg tror, vi prøver at gå ovenpå. Ovenover. Hen til A. Ej, jeg prøver at gå den her vej. Jeg har prøvet det før, men jeg har ikke prøvet det her inde. Okay, de løber derovre. Det er sådan helt voldsomt. Det er jo sådan helt... Det her spil ikke også, det er bare ustoppeligt. Det er det ikke. Det er bare fedt. Har jeg min post igen. Håber at okay, der er ikke nogen, der følger med. Fint nok. Så kan jeg også blive her uden at... Oh shit, jeg har ikke taget min mad. De er sikre, hvordan det er, hvis de kommer herhen. De dør for vildt, det kan bare. Folk, de har fundet ud af, at de dør for vildt, hvis de kommer herhen. Bare der kommer ind nu. Jeg tror ikke, det gør. Skud bare. Kom så. Ham der ikke også, han er så god til at plante den bombe, han er helt seriøst. Ej, jeg døde, selvfølgelig døde. Jeg havde et liv. Hvad fanden skal jeg gøre? Ham der, han er meget god, ham der. Men jeg tror, vi har tabt den her, fordi prøv at se. Nu springer jeg den bombe der. Træls. Jeg døde lige en af dem. Okay. Slap af. Ej, heldigvis ikke. Så har vi så mange penge, vi sagtens bare kan købe sættet igen. Og jeg synes, det her ikke også. Det er bare... Jeg tænker faktisk bare, det er fint at bare have en af hver ting. Lidt træls, for jeg havde ikke opdaget dem før her. Jeg tror bare, jeg løber den her vej sammen med ham. Hvor de er aldrig herovre. Det er fordi, de bliver bange for at være herovre. Fordi jeg altid kommer herovre. Tror jeg. Jeg ved selvfølgelig ikke, om det er derfor. Flyt dig. De bliver udryddet med tiden. Men prøv, nu bliver vi også udryddet. Fuck.
Fuck it. Okay. What up? What up? Jeg tror, vi tager vores AK her. Like this. Og det er så overhovedet ikke vores. Men den andens AK. Den tror jeg, vi tager. Så vi altid skifte noget i et andet spil. Jeg tror, vi racer igennem og lægger en brandgranat. Ildgranat. Hvad kalder man? Jeg vil ikke her. Får ikke ham. Får ham måske. Måske får jeg ham ikke. Nej, jeg fik ham ikke. Han er så slidt. Jeg skulle ikke have droppet den. Der ligger jeg. Den der ikke også. Den er for vanvittig, den der. Den der, han løber rundt med ham der. Den er ikke så god AK-7 for ham. Jeg synes, der er gunstart bedre. Ej, de mangler mig. Nej, det gør det ikke. Jeg var ikke så god i det her spil. Okay, seriøst. Hvordan? Hvis ikke de kan det her, hvis ikke de kommer til at vinde det her, så ved jeg sgu ikke god hende der hun er. Hende der er på den hold. Dem på den hold. Det er bare fordi hun, der er en af dem, der har sådan et der. Ja, ned. Kanskje de kan godt. Den er bare derovre for mig. Det kan de godt, det der. Det kan de godt. Altså, vi har vundet den her. Hvor er det vigtigt? Kom nu, drenge. Hvorfor er vi så gode lige nu? Okay, nu er det anden halvleg. Ja, det skulle godt være for nogle guns, jeg skal have. Men først og fremmest, så skulle jeg så ikke have den gun der. Jeg vil have den her, men jeg kommer til at tage en forkert guns, så nu har jeg lige mistet 3.000. Nej, 300. På nogle native-kort, men det er fint. Ej, han dræbte mig lige headshot! Ej, hold dig i liv, bro. Nej, det var tæt på ellers. Ej, kom igen, dreng. Kom så. Vi kan godt. Vi skal bare vente den næste. Vi skal have en... Den her måske jeg bruge. Så skal vi bruge det der. Vi kan godt overleve uden granater. Det tænker jeg godt. Den her lyder godt, så den er bare så fast den her. Og hvad synes jeg var det? Det er lige meget. Jamen, slap nu af, du skal ikke blive opdaget, vel? Men det er bare så typisk, det der. Helt seriøst, det er bare så irriterende, når folk de fucking smider dem der. Ej, men jeg gider ikke. Nej, han havde sniperen. Ej, det er ham der lille svin der. Det er bare ham der lille svin.
Han skal passe på. Lægger en lige derovre. Der er en lige derovre. Han har en sniper. Pas på. Okay, han tager den med roen, du. Headshot. Ej, det får godt det der. Det var han super god til, det der. Tag den der, tag det der, og så tager vi det der. Nej, vent, tag den tilbage. Nu synes jeg, vi stammer lidt. Jo, vi tager den. Okay, det var den der. Så jeg kom til at gøre noget, som jeg troede var forkert, men det var det ikke. Nu skal jeg have et... Okay, han spiller lige fodbold, imens vi var i gang med krig. Jeg slapper af. Altså, det er ikke fodboldkamp nu. Og jeg også kan lide fodbold, men det er sgu ikke nu. Nej, han gør mig sådan døv, altså. Og så jeg jo vidt. For helvede. Ej, hvor er det godt, det der, drenge. Der flækkede min mikrofon lidt. Det gjorde den ikke, men den sådan. Den gad bare ikke mere, som den læser bare noget. Nå, okay, vi skal den der. Eller vi kunne også. Nej, vi tager så den der. Det er bare, jeg synes bare, det er min main våben. Og selvom det ikke sådan, det går så godt. Bare den der. Og bare kan jeg få en molo. Men jeg kan få en molo og en flashback. Fint, det er det godt. Jeg troede, jeg var smart der. Pis. Det går ikke så godt længere. Okay, der kan vi kunne ikke gøre noget. Jeg gider ikke, jeg har de der hjelme ting, og så skal jeg bare have den her pistol her, så tror jeg, det ikke er rigtigt. Godt være, jeg lige skal have en molo. Han ramte lige igennem. Nej. Oh my god, jeg er så dårlig til at kaste nogen der. Men jeg synes bare, de ser fede ud. Jeg er 16 kg, men det var nok også bare dårligt til at kaste nogen der. Så er jeg bare dårlig til at ramme en skid. Så er jeg bare dårlig til at ramme, det er mit. Det går bare nedad for os, synes jeg lige nu. Jeg synes ikke, det går så godt. Fuck, man. Okay. Godt ramt. Nej, det går simpelthen ikke, det der. Andre, vi har vundet. Okay! Han er ret sindssyg, han der. Det var han ikke, jeg tror bare, han var heldig. Han var i hvert fald okay heldig. Ja, prøv at se, han kan ikke noget af det fyrsten. Vundet. Kæft en syg alt. Så ikke den anden på væggen derovre.
For fanden kommer der koldt luft op af mit keyboard. Det er faktisk kun dejligt, der er meget varmt på det vej siden. Jeg tror måske det er på grund af min computer, den larmer lidt, og så blæser den også. Og min radiator, den er brændende varm. Jeg skulle skrue lidt ned for den. Ej, det er fint. Han sad lige deroppe. Det var mit gamle gode sted. Jeg skulle faktisk bare have ventet, for så havde de dræbt ham. Jeg synes bare, jeg er begyndt at blive dårlig. Men det er den der gun, den der han havde lige der i gås. Den er så god. Bro, vi har vundet den der. Bro er så god. At det handler på vand. Kan jeg trække de mig igen, at vi ikke har vundet? At vi har vundet? Hvem er det, der står derovre? Den her flashbang, den kaster det bare helvede til. Nej, det ved jeg ikke. Og når det her gaming, det er også færdigt. Og tage det tid. Okay, så kaster vi en flashbang. En flashbang! Og flashbang, yes. Det lyder bare mærkeligt, når man siger, det flashbang, yes. Så jeg løb ind her, så nu prøver vi at tage ham bagfra. Der. Fuck, hvor sindssygt. Hvorfor tog jeg ind i den anden her? Det gik ikke mening. Det er dumt. Jeg ved ikke. Okay. Placer bomben. Den er så placeret der. Nej, jeg døde! Ej, det er skidt. Det er rigtig skidt. Jeg havde rigtig god gun. Det var godt, jeg plantede bomben. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror, vi har tabt. Og så hvis han havde den der, så var det kun 2-5 sekunder. Det er træls. Nej, flashbang. Jeg synes faktisk, det gik meget godt før. Jeg så en, der ville løbe ind bagved. Dræbte jeg ham. Igen. Kassen flashback. Se, er der nogen? Nej. Ej, det glemmer altid, man ikke kigger sådan udenfra, som Fortnite. Så kan man selvfølgelig kigge under hjørnet, det er lidt sådan lidt træls. Bare whatever. Ej, det har ikke også. Det synes faktisk, det går meget godt. Okay, den ramte godt nok ved siden af ham. Det er en AK-47, den rammer jeg så godt tæt på. Okay, det var også et dårligt ramt der. Men fuck det. Ej, det er ikke nu, vi skal tabe. Det er ikke nu, vi skal tabe. Overhovedet ikke nu, vi skal tabe. Pas nu på, Johannes. Pas nu på, Johannes. Pas nu på, hvad du laver. Hvor han havde den der, han har den her. Det er min yndlingsgun der. Det er også, den er bare så god. Så goated den er. Den er så goated, den her gun her.
Ej, hvis jeg havde fucking flere skud, så havde jeg dræbt ham der. Nå, pisse, fint, det går nok. Fuck, han er der. Ej, det var også dårligt ramt, det der. De må bare ikke vinde det her game. Det vil være så træls. Nej, det står så tæt lige nu. Hvordan kan det stå så tæt lige nu? Det er slet ikke godt, det her. Nej. Dårlig ramt. Hvordan rammer de ikke dem der? Ja, fint nok. Det heller stod meget langt fra hinanden. Det var meget tæt på at ville vinde. Men så kommer de over heller også. Det er så lidt typisk. Og jeg kan tage en rødgang, for hvis jeg så skal plante den bombe, så vil lige bare, hvad laver vi her med alle vores knive? Lidt mere end at lave et masse nummer her. Ja, slap af. Roligt, seriøst, du skal ikke tro, du er noget. Nej, de er derovre, Nej, hvad? Ej, det er skidt, det er rigtig skidt. Hvordan kunne det ske? Okay, jeg ligger bare og kysser muren. Fedt. Vi kan godt vinde den her, Jeg synes, de skal prøve at komme lidt væk. Jeg håber godt, de ved, at de dør, hvis det er sådan, at de ikke kommer væk i tide. Løb væk med. Runde vundet. Ja, kom så, sejr. Hvad vil I os? Mange ting. Lige meget. Vi flækkede dem. Godt. Nice. Kun fedt. Ja, jeg selvfølgelig stadig med min dirkel i hånden. Og Sarion. Nej, hvem var den bedste på vores hold? Det var ham der jeg ved sgu ikke, hvad han hedder. Og så er der supermarked. Okay. Der kommer jeg lige frem, der I vil op i en død. Nå, jeg vil sige tak for det så meget. Hvis I gerne vil se mere af det her Counter-Strike CS, så skal I bare smide en kommentar om, vi elsker Counter-Strike. Det behøver I faktisk ikke. Bare like og subscribe, ikke også? Vi ses i næste video. Hej hej.